You people have been on the wrong track, and I'm going to steer you right. You'll never get anywhere because you don't know how to wrestle the devil. Tying a knot in his tail won't throw him on his back. You got to grab him by the horns. You got to know him, know his tricks. I know him, and how I know him. Why, I can make him say uncle. That is, if he's got an uncle. Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i komediedramaet Klondike Annie fra 1936. Welcome, Sister Annie. I'm Brother Bowser, superintendent of our settlement house. Pleased to meet you, Brother Bowser. Greetings, Sister, greetings. I'm Captain Brackett. Oh, how do you do, Captain? I must thank you for seeing Sister Annie arrive safely. Oh, it was a pleasure. A pleasure. It's all his. Well, what do we do now, Brother Bowser? Let's go meet our fellow workers. Well, I'll take him. It's all right. He just likes to show his strength. Sister Annie, this is Sister Evans. How do you do, Sister Annie? And Sister Nell and Brother Benjamin. How do you do, Brother? Oh, you have a lot of hard work ahead of you, Sister. A lot of poor souls to be rescued. You will need all your strength. Yes, Brother Bowser. It isn't what you get in this world that counts. It's what you give. A splendid sentiment. Splendid. Onward to the settlement house. Denne sjette film på Mae West's CV holder fast i den friske vinkel fra den forrige film. Men desværre med den her film, så får hun også sit hidtil mest alvorlige sammenstød med censuren, tror jeg godt, vi kan påstå. Men det kommer vi alt sammen tilbage til senere. Lad os lige tage det fra en ende af. Lad os lige tage grundhistorien her i Klondike Annie først, som jeg sikkert kommer til at kalde Klondike Annie undervejs, fordi klonen ligger bare bedre på tungen, men sådan er det. Alright. Klondike Annie følger en dancehall-sangerinde. Ja, endnu en af dem, fordi det gør mange Mae West-film jo. I det her tilfælde, i den her film, hedder hun Rose Carlton, og hun er altså havnet i kløerne på den her grumme kineser Chan Lo, som vi fornemmer sådan en lidt gangster-type. Og Det bryder hun så ikke særlig meget om, så Rose Carlton, hun stikker simpelthen af fra den her kineser, og hun stikker afsted for at starte på en frisk. Og hendes flugt kommer til at foregå ombord på skibet Java Maid, og det her simpelthen kurs mod havnebyen Nome i Alaska. Fordi vi er i the gay 90s igen, og der er det her gold rush i Alaska, så det er der Rose Carlton vil tage hen. Og undervejs på den her tur med det her skib, der møder hun den rå kaptajn Bull Brackett, som får et godt øje til hende. Og undervejs på rejsen, så møder hun også en anden kvinde. Der kommer nemlig en anden kvinde ombord undervejs, og det er den fromme Sister Annie Alden. Og hun er på vej til Alaska for at hjælpe med missionærarbejdet. Fordi når der render alle de her slemme guldgraver rundt i landet, så finder de på slemme ting, og de skal jo ligesom høre om vor herre og sådan noget. Det er altså meget fint. Men fidusen er jo, at undervejs i den her rejse, så bliver Sister Annie syg. Alvorlig syg, og hun ender rent faktisk med at dø undervejs. Og så er det jo altså Rose Carlton, som er eftersøgt af politiet for mord, og det kommer vi tilbage til senere, så er det, at Rose Carlton, hun påtager sig Annies identitet. Og når de så den her båd så dukker op i Nome i Alaska, så møder hun de ventende lokale missionærer og lader som om hun er Annie, og hun er kommet for at prædike og sådan noget. Det gør Rose. Men det er jo i stedet for bare at bruge den her nye identitet som sådan en måde at komme sikkert i land på og komme sikkert videre på, så beslutter Rose sig altså for at blive i byen. Og i stedet for at stikke af, så føler hun en vis form for ansvar over for den her døde missionær Annie, hvis identitet hun har lånt. Så hun beslutter sig simpelthen for at blive i den by og gøre det arbejde færdigt, som Annie hun skulle have udført. Så
Så nu bliver det altså Roses opgave at bringe anstændighed og afholdenhed til de her stordrikkende, horende guldgraver. og det bliver hendes opgave at fylde den her missionshus med gæster, som jo normalt ikke er indfinder sig der i en mission der midt i The Gold Rush. Der er de at finde i saloonen normalt, men nu skal de altså ind og missioneres for. Det bliver en udfordring. Og alt det her, det gør Rose selvfølgelig for at ære Annies minde og for at lave en form for soning over at have stjålet hendes identitet. Så skal vi virkelig forstå det sådan, at Mae West nu pludselig påtager sig at bringe religionen til det iskolde Alaska? Kan det virkelig passe, at hun er blevet from her i den her film? Well, not entirely. Lad os bare sige, at der er mere på spil end som så i den her historie, men det skal vi også nok komme tilbage til. Men det er i hvert fald udgangspunktet, det her plot for Klondike Annie. Og filmen her er instrueret af Raoul Walsh. Han har 140 credits på IMDb, der strækker sig helt tilbage til 1913. Men det er altså en af de her gamle klassiske Hollywood-instruktører, som vi har hørt om før. Det vil jeg næsten våge at påstå, man har, hvis man har stiftet bekendtskab med den her periode, altså 20'erne, 30'erne, 40'erne og sådan noget. Fordi Raoul Walsh er ham, der instruerede The Roaring Twenties fra 1939. Han instruerede They Drive By Night, High Sierra og den klassiske gangsterfilm White Heat. Så ham har man formodentlig stødt på før. I hovedrollen som Rose Carlton, der også bliver kaldt The Frisco Doll, der har vi Mae West, jo, som sagt. Og det er hendes sjette film. Og den her gang har hun, ja, hendes navn står stadig over titlen, det er altså meget fint, og hendes forfatter-credit her er lidt mere kompliceret. Der står Screenplay and Dialogue af Mae West, men så bliver der også krediteret to forfattere af et andet manuskript, Marion Morgan og George B. Dowell, som også havde credit på en tidligere Mae West-film, og det er altså et manus, hun har skrevet og inkorporeret i sin egen historie, plus der er en tredje forfatter, Frank Mitchell Dacey, der også er krediteret på samme screen for at have bidraget materiale til manuskriptet. Helt præcis, hvad for nogle elementer han har tilføjet, det skal jeg ikke lige gøre mig klog på, men det er igen det her med, at Mae West har taget et ældre skuespil og kombineret med et andet manuskript, og så taget nogle andre idéer, og så stykket det sammen til det her, som vi ser på nu. Det er sådan lidt, der er idéen med den komplicerede screen credit der. Sådan er det. Ellers på rollelisten, jeg vil ikke gå så meget i detaljer om de her skuespillere, der er ikke så forfærdeligt mange af dem, jeg kender, men lad os bare lige hive med, at vi møder Victor McLachlan som Captain Bull Brackett, og ham har man muligvis set i sådan noget som She Wore a Yellow Ribbon, eller Rio Grande, eller The Quiet Man, så han har haft nogle større roller her og der. Så møder vi Philip Reed som Inspector Jack Forrest. Det er en ung politimand, som snuser lidt rundt omkring den her sag med den eftersøgte kvinde, og som Rose, hun bliver forelsket i undervejs. Jeg synes bare lige at nævne nogle ting fra Philip Reeds CV. Han har nemlig været med i The Woman in Red fra 1935, og The Last of the Mohicans fra 1936, og Bodyguard fra 1948. Så hvis man nogensinde brokker sig over, at moderne film genbruger lidt for mange titler, så ja, well, her tilbage i 30'erne, der har vi, og 40'erne, der har vi altså tre titler, som vi kender fra bedre fra moderne film. Men sådan er det. Alright, fair enough. Lad mig ikke gå for meget i detaljer ellers med rollelisten, men lad os bare sige, at vi møder sådan nogle af de her folk fra den her mission, som er i Nome, Alaska, og vi møder folk fra den her saloon, som der er i området, som vores kære Mae West karakter her, Rose, hun skal ligesom have taget publikum væk fra den saloon og over til sin egen mission, og det, så møder de damer, der er på den saloon der, og så møder vi altså også ham her, Chan Lo, spillet af Harold Huber, som ikke er kineser, men som altså fremstår som kineser her. Og så er der altså også nogle mindre karakterer, blandt andet en tjenestepige, som Rose hun har, der bliver spillet af kinesiske skuespillere. Så igen det her med, at Mae West ofte har sådan andre etniske minoriteter med sin, eller etniske minoriteter med sin film på en eller anden plan. Så, men
skurken bliver som sagt spillet af en, der basically har yellow face på, men ja, igen, det er en anden tid, så det skal vi ikke dvæle alt for meget ved. Lad os i stedet bare kaste os over filmen. Lad os kaste os i kødet her på Klondike Annie. Say, who do you think you are, trying to come in here and put a wet blanket on this place? We don't want no psalm singing or preaching in here. This is a good time place. Would you mind waiting over there? I'll talk to the lady. Listen, you. I speak your language, too. You've been doing pretty good around here. All your rat hole and dive owners have been cleaning up. You've been running wild, clipping suckers and robbing all these hard-working miners of their gold. Well, I'm gonna put you through the cleaners. From now on, you're gonna do your part. You and your girls be there Sunday night. Why, Sunday night's our biggest night here. I know, but from now on, it's gonna be our night. We'll be expecting you. Be sure you have your girls look their best, because they're gonna serve the refreshments. And we'll use your entertainers, only they'll play a different tune. And bring your sluggers along, in case of a little disturbance. Oh, all this reform stuff is funny to me. Funny, huh? Well, let me tell you something. Any time you take religion for a joke, the laugh is on you. And if you know what's good for you, you'll be there. Som sagt, umiddelbart så starter den her film lidt, hvor andre Mae West-film også starter. Vi er tilbage i the gay 90's, og ja, jeg minder endnu en gang om, at det er en anden slags gay, og at det er 1890'erne, vi snakker om. Jeg elsker bare det udtryk, the gay 90's. Åh, fantastisk. Og endnu en gang så møder vi altså Mae West, som er stjernen i et show, og det er jo igen det her setup med, at alle snakker om den her The Frisco Doll, som hun spiller, som er hendes scene, stage performance karakter. Alle snakker om hende, før vi ser hende, og så dukker hun op og synger og spiller og sådan noget, og alle bliver imponeret. Det er altså meget fint. Det er sådan, som mange Mae West film starter. Men fidusen er jo lidt, der er noget anderledes ved den her film. For det første så er vi i Chinatown i San Francisco i starten af den her film. Vi er altså i et kinesisk eget etablissement, det her dance hall, vi er i starten. Og denne her gang, når vi møder Mae West, spiller hun altså ikke den her glade babe, der har succes og nyder alle mulige mænd. Hun spiller en kvinde, der nærmest er fanget i den her situation og vil væk fra den her kinesiske gangster, der hun er havnet i kløerne hos. Og det giver allerede en anden, lidt anderledes tone i filmen. Og ret hurtigt, så kommer vi altså væk fra den der situation, hvor vi kommer væk fra de der velkendte Mae West-omgivelser med scenen og på hendes performances og sådan noget. Første del af filmen, så tilbringer vi ombord på det her skib på vej mod Alaska, og næste del af filmen, den resterende del af filmen, der er vi altså i den her guldgraveby i Alaska. Så det er igen et helt nyt miljø, og det føles anderledes, det føles frisk, og det er fedt nok. Og denne her nye location, det gør selvfølgelig, at det her ikke bare føles som endnu et remake af forrige film. Klondike Annie føles frisk, og historien føles også anderledes på andre planer, grundet nogle af de ting, vi vender tilbage til lidt senere. Og overordnet set, så har filmen altså også mere alvor i sig, fordi selvfølgelig allerede fra start, fordi der er det her med, at Rose Carltons situation er lidt alvorlig i starten. Altså hun virker trykket og presset af den her situation, hun er i. Hun virker som en kvinde, der er spærret inde nærmest. Der er hele det her balladen omkring flugten fra politiet. Det er også lidt mere alvorligt, end det vi har set i andre Mae West-film. Og det er som om, der er flere dramatiske nuancer i den her Rose-karakter. Hun er ikke så ubekymret, som Mae Wests karakter normalt er. Og Mae West spiller også den her rolle bedre, end hun har spillet, eller hun har mere at spille med, om jeg så må sige. Lad mig sige på den måde. Der er mere alvor i rollen, så hun har mere arbejde med, og vi kan se, at hun er faktisk en god skuespiller, og hun får noget godt drama ind i de der momenter, som den her karakter står over for, og det er virkelig fedt. Men der er altså en ting, der virkelig er bizarre i den her film, og det leder os ind i hovedproblemet med Klondike Annie. Hvorfor fanden i helvede er Rose Carlton pludselig eftersøgt for mord midt i det hele?
Altså i starten af filmen, der etableres det, at Rose Carlton, hun vil væk fra den her kinesiske gangster, og hun risikerer liv og lemmer ved at gøre det. Og i forsøget på at stikke af fra ham her, Chan Lo, der er der andre folk, der hjælper hende, og det bliver etableret, at de er i livsfare, fordi de hjælper hende. Og pludselig, i næste scene, så spankulerer Rose Carlton altså ombord på det her gode skib, som vi tilbringer noget af rejsen med mod Alaska. Så går hun bare ombord sammen med sin kinesiske tjener, og så det er det. Og pludselig, en halv time ind i filmen, så er Rose Carlton eftersøgt for mor. Og hvad fanden i helvede var det lige, der skete der? Well, som man måske nok har regnet ud på nuværende tidspunkt, grundet de forrige film, vi har snakket om her med US-serien. Man kan nok gennemskue, det er censuren, der er på spil. Det er censuren, det er The Production Code Administration, og det er Joseph Breen, der har blandet sig i den her sag. Det er derfor, vi har den her bizarre, besynderlige situation, vi har i den her film. Now tell me, what did you hear and what did you see? Nothing. Nothing? Didn't I give you $1 to keep your eyes open? Yeah, but she gave me $2 to keep my mouth shut. Oh, she did she? Well, I'll give you $3. Here. Now what do you know? She went out skating with Brother Bowser. Went out skating with Brother Bowser? Skating with Brother Bowser. You're all right, kid. Now for $5 more, I'll tell you the truth. Men lad os lige tage et skridt tilbage, før vi når til Joseph Breens indblanding. Fordi fidusen med Klondike Annie, det er, at den bliver sat i produktion i løbet af 1935. Og de skyder den i slutningen af 1935. Og 1935 er et fucked up år for Mae West, apparently. Der er en skandale, der pludselig er dukket op med, at hun har et ægteskab fra da hun var. Jeg tror, det er 19 år gammel, eller sådan noget i stil der, som hun altså aldrig har fået annulleret, og sådan noget, så hun er rent faktisk gift med en eller anden fyr, og det var en stor skandale, fordi hun fremstår som den her independent woman, og hendes karriere frem for alt, og hun har ikke tid til ægteskab. Det havde hun heller ikke, så hun har nærmest aldrig boet sammen med den her fyr, hun blev gift med, da hun var yngre, men ikke desto mindre, så er der altså papir på det, og det skaber en skandale. Derudover, så i løbet af 1935, så bliver Mae West mål for et plot, hvor nogle folk forsøger at presse penge ud af hende, og hvis hun ikke betaler, vil de kaste syre i hovedet på hende. What the actual fuck? Ja, det var en del af de ting, hun kæmpede med undervejs. Plus, i 1935, så bliver Ernst Lubitsch, som jo er en berømt instruktør, han bliver udpeget som Paramounts production manager, den der overser alle produktionerne i firmaet på det tidspunkt. Han holdt ganske vist kun et år i stillingen, men han når altså at skabe en del ravage det år. Specielt fordi han ikke kunne lide Mae West, han kunne ikke lide hendes stjernestatus, han kunne ikke lide hendes opførsel, han kunne ikke lide hendes film, og hun kunne ikke lide ham. så simpelt kan det siges. Og i sin selvbiografi, så fortæller instruktøren Raoul Walsh altså en historie om, at Mae West kommer en lille smule for sent en dag, fordi hun har kæmpet med sit for sat sit hår eller sådan en den stil, og så dukker Ernst Lubitsch op på sættet og begynder at brokke sig til hende, hvorefter hun fysisk begynder at pande ham en med sådan en spejl, hun står med i hånden, og jager ham ud af sættet simpelthen. Production manageren i det studie, hun arbejder for. Og apparently efter den dag, så kom hun altid en halv time for sent af princip, simpelthen bare fordi han skulle ikke have lov til at sige noget som helst. Det fortæller instruktøren selv om, og det er altså andre videre til, den skulle være god nok. Så meget havde de to hinanden. Så det er en problematisk situation, Mae West hun befinder sig i, når hun laver den her film i midten af 1935. Og oven i det, så har censuren altså gennemskuet hende nu. Og jeg snakkede om det i forbindelse med forrige film. Jeg snakkede om altså det her med, at hun sagde, at hun kunne få tænkt forbi censuren ved at lade dem klippe nogle værre ting, og så lade nogle nemmere ting komme forbi. Og det holder jo ikke i længden, og det gjorde det ganske vist heller ikke. Og på det her tidspunkt, så er Mae West simpelthen blevet symbol for Hollywoods moralske forrådnelse.
Og hun er havnet i en situation, hvor der simpelthen er så meget fokus på hende, at censurkontoret, Hays-kontoret, vil ikke have, at hun slipper afsted med noget som helst. Hverken i forhold til historie, i de manuskripter, der skal tjekkes, og hun skal producere, ikke i karaktererne, i dialogen, eller ikke engang i opførselen, vil de lade hende slippe afsted med noget som helst. Og den mest radikale konsekvens af det her forhold, som censuren nu har til Mae West, det er, at der bliver klippet, lidt afhængig af forskellige kilder, et eller andet sted mellem 6 og 8 minutter, bliver der klippet ud af den her film, Klondike Annie. Og det er blandt andet to centrale scener, der bliver fjernet fra filmen. Den første er Rose Carlton, der myrder Chan Lo i selvforsvar. Altså hun myrder den her kinesiske gangster, der holder hende fanget, basically. Og den scene er simpelthen blevet klippet ud. Og det er derfor, at filmen er så bizarre i starten, fordi den her scene, flugten fra den her mand, er jo helt omdrejningspunktet for hele historien. Altså hele handler om, at den her karakter skal slippe væk fra det, hun har begået, og det er altså ikke med i filmen. Og noget andet af det, der er blevet klippet ud som er centralt, det er det her med, at når den her stakkels fromme søster Anne, hun dør, og de to kvinder deler jo naturligvis kahyt sammen, fordi de to kvinder, så de kan godt bo sammen. Så Rose Carlton, hun gør jo simpelthen det, at hun maskerer den her døde Anne med makeup og tøj, så politiet tror, at det er Anne, der er den her undslupne music hall girl, Rose Carlton, og Rose Carlton påtager sig Annies identitet. Men man ser hende simpelthen åbenbart sminke livet, sådan så at det vil være troværdigt, når myndighederne finder den her døde kvinde, som jo simpelthen bare er død af sygdom. Det vil være troværdigt, når myndighederne finder den her kvinde, at de tror, det er hende her, den her dance hall girl. Og den scene er også klippet ud. Så der mangler nogle af de her ting i historien, og specielt den her første del, der er blevet klippet ud, er jo ekstremt problematisk. Jeg vidste intet om det her, da jeg så filmen, fordi som jeg har nævnt før, jeg læser ikke forud, så jeg sætter mig bare ned og ser de her film, går fuldstændig blanke ind til dem. Men jeg kender jo situationen omkring Mae West på nuværende tidspunkt, og jeg kender også problemer omkring censuren, så det sekund, der manglede det her i filmen, så er jeg overhovedet ikke i tvivl om, at det var censuren, der havde været inde at fjerne det her mor. Grunden til, at der manglede noget, jeg vidste selvfølgelig ikke, at det var mor på det tidspunkt, men jeg kunne mærke, at grunden til, at der manglede en scene her, det var, der manglede konfrontationen mellem den kinesiske gangster og vores heltinde, og den har garanteret været for brutal, og det er derfor, censuren har fjernet den. Det var jeg ikke sekund i tvivl om. Men hvis man ser den her film uden nogen form for kontekst, og uden nogen viden om det her med censuren og Mae West, og hvad situationen er på det tidspunkt og med Hays-koden, så tror jeg, det vil være ret svært at gennemskue, hvad fanden det er, der foregår. Altså, når først vi kommer lidt senere i historien, så kan man måske nok sige, okay, politiet dukker op, hun har gjort noget slemt, det er derfor, hun stak af, okay, så kan man godt stykke historien sammen. Men man vil sidde i en halv time og undre sig over, hvorfor fanden den der flugt fra gangsteren var så nem. Det vil man gøre, hvis man ikke ved noget som helst om hvad der er udenom den her film. Og det er meget bizart. Og problemet med det her er jo også, at i modsætning til andre film, der er blevet ramt af censuren gennem tiderne, så har man altså ikke kunne rekonstruere den her film. Apparently så er de her klippede scener i Klondike Annie, de er simpelthen blevet destrueret. Paramount solgte sine arkiver videre og destruerede alle sine outtakes. Og der eksisterer åbenbart ikke noget intakt print af den her film noget sted. Det ville jo være fantastisk, hvis der en dag dukkede det op, at der er en eller anden, der har scoret det i stedet. Altså, det sker jo stadig, og man har stadigvæk fundet, der er nogle af de her pre-code-film, der er blandt andet, vi skal snakke om senere, hvor der blev klippet, jeg ved ikke, 10 minutter ud af den, og man fandt den intakte film, og den er fremragende, og vi har den nu i HD, alt muligt, halløjsa, mere om det senere. Men det er altså ikke sket endnu på den her film, og rygterne vil vide, at det materiale simpelthen ikke eksisterer mere. Men her stopper filmens kamp mod censuren altså ikke. Det er jo ikke bare de der to scener, som er blevet fjernet fra Klondike Annie. Fordi der er mere problematisk materiale, som så. For hele ideen med den her karakter er jo, at hun er fanget af den her kinesiske gangster, og hun arbejder, den her kvinde, Rose Carlton, hun arbejder i Chinatown. Men Mae West, hun er jo ved, og hun spiller altså en kvinde, der så skulle have et forhold til en kineser. Og det går ikke. Det er umoralsk
I forhold til censuren, Hays-kontoret, så nytter det ikke noget. Man vil jo forvejen heller ikke se sådan noget som, at der er en sort person, der har et forhold til en hvid person. Det er også forbudt. Men hvis man blander gult ind i den her mix, så går det helt galt. Altså, if it ain't white, it ain't right. Det er ligesom censurens position. Og ja, det er naturligvis ikke overraskende, at folk, der ønsker at censurere film, og de her religiøse fanatikere på datidens, som er på spil her. Altså, det er jo ikke overraskende, at de er dybt racistiske også. Det går ligesom med the turf. Men sådan er det. Det eneste, jeg er overrasket over i den her film på det plan, det er, at de rent faktisk alligevel lader hende synge den sang, som hedder I'm an Occidental woman in an Oriental mood for love. Og Occidental i den her sammenhæng betyder altså vesterlandsk. Hun er en vesterlandsk kvinde, der er i humør til orientalsk kærlighed. Den får hun rent faktisk lov til at synge undervejs i den her film. I'm an Occidental woman in an Oriental mood for love. And I feel a thrill of China when I see a yellow Buddha moon above. Men der er naturligvis flere ting, som censuren gik amok over. Der er jo hele den her religiøse vinkel i filmen. Det her med, at den her dancehall girl Rose Carlton, hun møder den her fromme Annie, Sister Annie. Og på et tidspunkt så giver Sister Annie Rose en bog, som helt åbenlyst er Bibelen. Hun siger jo, læs nu den her bog. Det kan være, du kan få noget godt ud af den. Det kan være, det kan hjælpe dig lidt og sådan noget. Og Rose tager den her bog og indvilliger i at læse den. Altså, det er meget fint. Men det måtte ikke være en Bibel. Under ingen omstændigheder må det se ud som om den her karakter modtager en Bibel. Så det er en anden bog. Man ser forsiden af den, det er en anden bog. Og det er også en ting, der kan skabe en lille smule forvirring. Igen, fordi jeg kender konteksten i den her film, og fordi jeg kender det med censuren, så sidder jeg øjeblikkeligt og tænker på, jamen, det er da nok en bibel. Hvorfor er det ikke en bibel? Det er sgu nok censuren, der har været på spil igen. og igen det her med, når Rose hun ankommer til den her mission i Alaska, så står der The Settlement House på fronten af bygningen. De kalder det The Settlement House. De må ikke kalde det for en mission. Og igen, det kan være en lille smule forvirrende uden kontekst, hvorfor det hedder The Settlement House. De fleste nok følge med alligevel, det er ikke sådan, så det er det. Men altså, det er jo sådan noget, censuren gør mok over. På intet tidspunkt må Mae West fremstå som en regulær missionær. Hun må ikke stå med Bibelen, hendes tøj må ikke ligne religiøse klæder, hun må ikke give en regulær prædiken, og hun må ikke referere til religiøse ting. Det er så meget censuren af en at gå amok over det i den her forbindelse. Det var den fucked up situation, Mae West befandt sig i på det her tidspunkt. Seriously, man får godt nok lyst til at klynge nogle af de her religiøse fanatikere op på nogle kors, fordi den måde, de behandler Mae West på, den måde, de snakker om hende, som om hun simpelthen ene kvinde er ved at gøre USA til altså ødelægge USA, altså, når det i virkeligheden er dem, der ødelægger USA. Altså, det er virkelig varmt, det er det altså. Men, der stopper det ikke, fordi oven i alt det her bullshit, så skulle Mae West også kæmpe mod endnu en fladpandet, fucked up nar. William Randall Hearst. Manden, der opkaldte sin kones ædler dele efter en kælk, eller hvad nu historien er. Det kan man se Citizen Kane for at høre nærmere om. Men under omstændigheder, han havde set sig sur på Mae West. Og han ejede jo alle de her aviser, og han instruerede simpelthen Randall Hearst, han instruerede sine aviser i at køre en smedekampagne mod hende og mod filmen. Og det var altså et rimelig voldsomt angreb, der så kom fra den side af, som hun også skulle takle midt i oven af alt det andet her, som selvfølgelig har plaget hende i løbet af 35. Så kommer vi ind i det her periode nu, hvor når den her film kommer ud, så kommer der pludselig også angreb fra alle de her aviser, og sviner hende til, og hun er så forfærdelig, og ingen bør vise den her film, og bla bla bla, hvis de overhovedet nævner hende. Så Men der var også andre stemmer dengang. Der var også folk, der sagde, slap dog lige lidt af, og så er det jo heller ikke værd det. Altså, så er det bare en skuespillerinde, der er lidt våget. Det var åbenbart heller ikke gået ubemærket hen hos de ikke Hearst-ejede aviser, at han
lavede det her fuldstændig overdreven korstog mod Mae West, og det skrev de om dengang. Jeg skal nok nævne kommentarspor senere, som er vildt godt, hvor de nævner nogle af de her ting, og påpeger nogle af de her ting, nogle af de her kilder, hvor man kan finde det her materiale om datidens forhold til Mae West og sådan noget. Det var altså, hun mødte hård modstand, men der var altså også Voices of Reason midt i alt det der haløjse. Men det var nogle hårde angreb og en hård kamp, hun måtte igennem i løbet af den her periode. Det var det. Det er naturligvis kernen i den her historie, Klondike Annie, der voldte Mae West ekstra mange problemer undervejs, fordi det her, det er jo historien om en kvinde, der påtager sig en anden kvindes identitet for at slippe væk fra lovens lange arm. Og det er jo allerede problematisk i sig selv. Og under normale omstændigheder, hvis man laver en production code film, der handler om sådan en historie, så vil den så skal den ende med, at kvinden påtager sig ansvar og modtager sin straf. Ellers kan man ikke slippe afsted med det. Og hvis man gjorde det, så vil man måske kunne lave den historie. Men problemet er, som den her kvinde, som vi snakker om i den her historie, det er Mae West. Og Mae West har en fortid, og hun har et rygte. Og oven i det, så med alt det, når man tænker på alt det, Mae West hun står for, oven i det, så spiller hun altså Så den her kvinde, hun stjæler en identitet fra, hun er jo den diametrale modsætning. Altså den her Sister Annie er jo den her fromme, religiøse kvinde på en frelsermission. Det er den identitet, Mae West-karakteren stjæler. Og det, som Mae West-karakteren Rose gør med den her religiøse kvindes identitet, det er jo så, at hun påtager sig den her døde kvindes opgave, og så prædiker hun for de her fordrukne guldgraver, og hun får dem på bedre tanker. Hun får dem rent faktisk lokket ind i den her mission undervejs, og får dem til at lytte til sine ord, selvom de ikke har lyttet til prædiken før. Og man kan nærmest se for sig, hvordan de her religiøse fucked up spaders hoveder eksploderer på rækkevis, når de ser og hører om den her historie. Mae West som frelser, der gør det, vi ikke selv kan gøre. No! Man kan sådan fornemme, hvordan de vil gå fuldstændig i spagat. Der er så mange aspekter af den her historie, der vil være uacceptable for de såkaldte frelser, nu bruger jeg air quotes. Men det værste er selvfølgelig, at selv hvis vi altså, at når man tager hele den her historie i betragtning om kvinden Rose, der påtager sig den her identitet og prædiker for de her folk og sådan noget, hele problemet er naturligvis, at de tror ikke på de religiøse kræfter der. De tror ikke på, at hun er kommet på bedre tanker. De tror ikke, at karakteren Rose Carlton rent faktisk er kommet på bedre tanker og er begyndt at prædike for religion. Og de tror ikke på, at skuespilleren Mae West, hun mener det, som den her karakter siger. De tror ikke på det. De kører den simpelthen ikke. Og man kan selvfølgelig spekulere, hvad nu hvis Mae West rent faktisk mente det, som den her film præsenterer, alvorligt? Hvad nu hvis hun rent faktisk har rent mel i posen og ikke forsøger at gøre nar af religion og vejs? Hvad nu hvis hun rent faktisk prøvede at arbejde inden for censurens rammer og ikke havde til hensigt at udfordre Hays-koden med den her film med Klondike Annie? Altså, det er jo værd at bemærke, for eksempel, at Rose Carlton-karakteren i den her film, hun jager ikke mænd undervejs i historien, hun jager tilgivelse. Og det er en ændring i forhold til Mae West's tidligere karakter. Hun møder ganske vist et par mænd undervejs og kommer ombord i dem, det er bare en bonus. Men det er ikke det, der hovedfokus for den her karakter undervejs. Og Rose Carlton, når hun stiller sig op som den her falske Annie og prædiker afholdenhed, så hører det også med til historien, at Mae West drak og røg ikke selv. Så det er ikke sådan et uærligt budskab. Hendes karakter drikker altid og ryger altid i sådan en film, men det gjorde hun rent faktisk ikke selv i virkeligheden. Så det er ikke et uærligt budskab, hun forsøger at komme ind i den her film, alt andet lige. Men alligevel, når alt det er sagt, jamen altså, det virker hult, når Mae West, hun skal stille sig op på en scene og prædike for en menighed om, at religion er en god ting, og de ikke skal drikke så meget. Altså, det virker hult. Det gør det bare.
Og det er svært ikke at kigge på den her film, og så ikke tænke, at det er sådan et eller andet elegant nyt forsøg fra Mae Wests side på at snyde censuren og komme ud om Hays-kodexet. Det virker som om, det er det, den har i tankerne. Historien er jo, at Rose Carlton, hun stjæler den fromme Annies identitet for at slippe væk fra lovens lange arm. Og oven i det, så er der et ekstra lag, der hedder, at Mae West, hun stjæler også Annies identitet. Hun gør det for at slippe væk fra censuren. Altså, det kan ikke være tilfældigt. Og det virker bestemt on brand for Mae West, hvis man kigger på den her film og tænker, at det er meningen, den skal udfordre censuren. Altså på papiret, så prædikes der afholdenhed og ærlighed og respekt og alle sådan ting der. Det er altså meget fint. Men afsenderen af det her budskab er jo altså stadigvæk en fræk dame, der har sex med kinesere, har begået mord og har stjålet en identitet, og som bliver spillet af en kvinde, hvis hele karriere ligesom har udfordret nationens moral. Det er stadigvæk den situation, vi befinder os i her i Klondike Annie. Så hvis der er et eller andet i Mae West, der gjorde, at hun rent faktisk mente dele af den her historie alvorligt. Hvis det her rent faktisk var hendes forsøg på at føje censuren og blive stueren, så burde hun bestemt have gjort det nemmere for sig selv. Altså, der er en del påfaldende ting i den her film, som hun kunne have fjernet eller ændret, og så gjort historien mere spiselig for censuren. Og det er også derfor, jeg ikke helt kører teorien om, at Mae West rent faktisk skulle stå bag den her films budskab på en eller anden plan, som der er nogen, der spekulerer på. Der er sådan en uenighed, synes jeg, for forskellige kilder om, hvor alvorligt man skal tage temaet i den her film. Men jeg kan i hvert fald konstatere, at de religiøse grupper dengang, de så også gennem filmen. De har faldt ikke for det her. Og jeg forstår godt, hvis de følte, at filmens sande budskab var et angreb på den organiserede religions bundløse hykleri. Det er også det indtryk, jeg får, når jeg ser filmen. Det er den tolkning, der giver mest mening, alt andet lige, det hele taget betragtning. Det må jeg altså tilstå. Men fidusen er, selv hvis Mae West havde ment det her budskab i filmen, hvis hun havde ment det alvorligt, og selv hvis hun havde gjort alt rigtigt, og totalt fået censuren, og gjort som Randall Hearst ville have, hvis hun havde gjort alt det, så var det nok alligevel ikke gået, fordi hun er stadigvæk Mae West. Og Mae West som figur stod for kvinders frigørelse og uafhængighed og seksuel frihed, herunder frihed til at have sex på kryds og tværs af hudfarver. Synd, sex og åbenhed, altså det er, hvad hun står for. Så med andre ord, alt det, som det religiøse, moralske politi forsøger at stoppe. Ja, det er stadigvæk det, hun står bag. Så hun, altså det er virkelig en hård kamp, hun er op mod. Der er jo andre af datidens film, som fik vendt censuren til en fordel. Altså tænk bare på alle de her grumme film noir-historier, hvor gangster gør de mest modbydelige ting, og så skal de betale en pris, når filmen slutter, og det fungerer faktisk godt. Det bliver stadig en god historie. Altså tænk sådan noget som Double Indemnity. Altså den er jo fremragende mesterværk, og den er lavet inden for de her Hays Code-rammer og sådan noget. Så det kan godt lade sig gøre at arbejde inden for de rammer, men det virker altså ikke som om, det kan lade sig gøre for Mae West. Det virker ikke som om, hun kan tag den her situation med censuren og vende til sin fordel. Og hvis man spekulerer, at det er lidt det, hun prøvede på med Klondike Annie, så tror jeg altså, at man kan sige, at hun fejlede med opgaven. Men når alt det er sagt på bundlinjen, når vi bare kigger på Klondike Annie her som film, så må jeg indrømme, at jeg synes rent faktisk, den er rimelig underholdende. Og en del af det underholdende, det er selvfølgelig nok også det, at det er lidt svært at gennemskue, hvad Mae West's intentioner er med den her film. Er hun ved at tage røven på os? Er hun ved at tage røven på censuren? Eller er hun ved at tage røven på de hellige? Eller er hun ved at tage røven på det hele? Det er en lille smule svært at gennemskue, hvor langt den her karakter, Rose Carlton, rent faktisk vil gå for at gennemføre sit fupnummer. Det er en del af fascinationen i filmen. Med alle de her censur og det her, de her ting, der mangler i filmen taget betragtning, så synes jeg alligevel, det føles som om Klondike Annie er en film, der får det bedste ud af en shitty situation for Mae West. Og hvis man sådan lige kigger sådan ordentligt på, hvad filmen siger, og de her temaer, der
bobler under overfladen i historien her, så synes jeg, at der er en kompleksitet i det her materiale, som der ikke helt har været i hendes tidligere film. Og jeg tror, der er mange lag i det her, som man kunne grave frem, og vi har kun lige taget hul på en lille smule af det, og sådan noget. Der er jo skrevet hele bøger og afhandlinger om Mae West og om Klondike Annie, specifikt fordi den er sådan en form for vendepunkt i hendes CV, og der er guf og gus i den her film et eller andet sted, som jeg godt kan lide. Der er en alvor i den her historie, som klæder Mae West, som jeg også synes er vildt sympatisk. Plus, der er altså også, og det synes jeg ikke har nævnt så meget, så lad mig lige understrege det, der er altså nogle fede og sjove og dybt charmerende momenter i den her film. Der er 100% Mae West og er fantastiske, så det har den her film også, heldigvis også. Men når det er sagt, så må vi altså også erkende, at censuren har givet den her film et alvorligt ar, der ikke er til at ignorere. Altså, der mangler en scene i filmen, der er central for hele historien. Det er rimelig katastrofalt. Det er til at leve med, hvis man er bevidst om situationen, så jeg synes godt, at Klondike Annie kan ses og nydes selv i den her maltrakterede form. Men det er synd, at den oprindelige udgavefilm ikke er til at få. Og hvad jeg kan forstå på folk, der snakker om den her film, så er, altså fra det her punkt, bliver det altså åbenbart endnu værre for Mae West. Hold fast i at være Mae West, i hvert fald i hendes Hollywood-film. Og finusen er, efter den her film, så har hun altså kun 4 film tilbage i sin Hollywood-periode, før hun giver op og dropper filmkarrieren, i hvert fald i næste mange år. Så det gør jo selvfølgelig, at jeg er spændt på, hvordan situationen er i den næste film, som vi skal se. Den næste film, vi hiver fat i for Mae West, er den 7. film, hun har lavet i Hollywood. Den er fra 1936, og den hedder Go West, Young Man. Klondike Annie er at finde i Mae West en Hollywood Blu-ray-boksen for Powerhouse Films, og så er der en Kino Lorber Region A Blu-ray med et fremragende kommentarspor af Alexandra Heller Nicholas og Josh Nilsson. Virkelig, virkelig værd at lytte til. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre. From the first time I saw you, I wondered how on earth you came to be doing sentiment work. Why? Well, after all, a girl as attractive as you doesn't generally go in for it. Or rather, she never gets a chance to. Well, to be perfectly frank, I felt the need to show the poor unfortunates what they were missing. I hope you'll take the time to show me. All the time in the world.